I en verden, hvor alt er sort. Ja, der var lige Axcali fra Stebuden, men han er jo død, ikke? Her er guitaristen Ronny rigtig ned med nakken. Du er simpelthen for plat, Ronny! God bedring! Indtil han en dag bilder alle ind, at han skal dø. Hey, du skal sgu da ikke smadre Ronnys forstærker, din nar! Hvad skal du bruge en lægeerklæring til? Hvem har jeg tænkt på? Nå, det har sgu glemt, du. Ja, hvad er den nu? Helt ærlig, Anita, hvordan kan man få sig selv til at bolle med en fyr, der hedder Jørgen? Oplev Danmarks Radio gå amok i Søren Fauli og Bo Herr Hansens De Skrigende Halse. Just you don't fucking blow it, Ronny. Don't you fucking blow it, Ronny. Her er TV-avisen med en kort nyhedsoversigt. Chefen for FN's fredsbevarende styrker i Bosnien måtte i dag opgive at evakuere indesluttede muslimer i enklaven Zerska. Han sagde senere, at der var krig i området, men at han ikke havde set tegn på overgreb eller massakre mod civilbefolkningen. Den italienske regering offentliggjorde i dag en plan til 35 milliarder kroner. Planen skal forhindre voksende arbejdsløshed og følger af ledighed. Planen skal udføres i de næste 3 år. Italien har 9,5% arbejdsløse, og det er forholdsvis lidt færre end i Danmark. I USA arresterede politiet fredag 4 personer, mistænkt for at have forbindelse med bomben i World Trade Center. 2 andre blev taget de foregående dage. Men 3 af gårsdagens arresterede blev løsladt i dag. Det samlede antal anholdte er dermed nede på 3 personer. Politiet arbejder stadig koncentreret om en gruppe fundamentalistiske muslimer fra Jersey City. Der er ballade om overenskomsten i HK. Flere afdelinger heriblandt HK i København vil have overenskomstforliget forkastet. Jørgen Hoppe, formand for HK Handel, siger, at han er overrasket over modstanden. HK-forliget skal nu til uafstemning blandt medlemmerne. Forhandlingerne mellem Finansministeriet og Hjemmestyret på Grønland om bloktilskuddene for 94 og 95 er afsluttet. Bloktilskuddet fra Danmark til Grønland i 1994 bliver på 2,3 milliarder kroner, og i 1995 lidt mindre. Staten skyder 30 millioner i Nuna Oil i 1995. Og vejrudsigten. I nat bliver det tåget nogle steder, temperaturer mellem 0 og 5 grader. I de østlige egne kan der komme frost. Svag til frisk vind fra nordvest og nordøst. Søndag er der chancer for sol, men i sydvestjylland kommer der skyer om formiddagen. Temperaturer mellem 4 og 8 grader. Vinden bliver svag til jævn mellem sydøst og nordøst. Og pas på glatte veje i Nordsjælland, det er allerede glat. Det var den sidste TV-avis i dag. Vi er tilbage i morgen kl. 15.30, kl. 18 og kl. 20.30 med Søndagsavisen. På gensyn. Det er Victoria Principal her, som vi har mødt i tv-serien Dallas, der spiller den ene af hovedrollerne i aftenens film. Hun er smuk, har en strålende karriere foran sig, så tilsyneladende er alt fryd og gammel. Tilsyneladende.